Så ja, det ligner mere, det var sådan en der. Ja. Med hvide poter. Vi kan... Men man kan allerede se nu, hvad køn det er. Ja. Det var det, der kom. Den der var det en vulkat. Den der? Ja. Nå, så kan det ikke være den. Se, nu kommer den der ned. Jeg må også ned se, hvad det er. Der er sådan to af dem, der er hænder. Ja. Se, Tobias. Jeg skal lære, der skal jeg. Hvor er det ikke den her, der er en katter med gul her? Jo, det er det. Nå, smart. Jeg synes, at det er dejligt at Ja, sådan det noget. ligner Ja, det er med bare den sådan hvide. noget. Ja, for lige at... Ja, vi kan stort set ikke se forskel på dem. De ligner faktisk hinanden. Det må man næsten sige. identiske. Ja. Ja. Jeg tror faktisk, det er den der. Ja, den er hvide poter. Det har den på billedet også. Og så denne her, Men den er stadig den til anden salg, er så, eller hvad? reserveret, den der med de to gule dutter. Ja. Den er, Men så var den her, der stadig går til salg. ja. Der kommer. Prøv at se, hvad den kommer med, Tobias. Der kommer moren lige. Du skal ikke gå ind. Nej. Nej, Jeg er så stolt af nej, du skal Den. ikke gå ind med den. Du vil ikke have det ind med den. Er det en rotte, eller? Nej, det er en slismus. Okay. Og så bor de da også fantastisk her, de kan slæve alt det der med. Mik, nu tager jeg af. Jeg skal bare ikke være sur. Vi kan jo købe sådan nogle handsker. Prøv at se, Blå Tobias. handsker eller sådan noget, så vi kan tage dem med. Hvor er det også bare. Vi har tidligere haft 2 handkatte, og vi har kattelem ind, så vi selv kan gå ud og ind. Rundt til sådan et stort rekreativt grønt område, ikke? Jo. Og de slæver, eller slæbte, nu er de jo begge 2 afgået. De slæbte jo fugle, og så slap de med løs og legede med dem inde i stuen. Ja, det kender vi godt. Altså, Der er engang vågnet med sådan en, var det en due eller en skade? En skade, den er taget med ind i soveværelset. Slæbt ind, og som stadig var levende. og så slap den løs op i soveværelset om natten. Der er et Ja, så var far jo op der, ikke? Det er en pige, hvor... Jeg er forskrækket, det er Nå, klart. det er en Jeg pige. kan være, hvorfor sker det? Men de er jo så stolte af, at de kommer. Ja, med, ja, ikke? så man Og kan må de næsten skælde ud. Ja. Ja, det nænder man næsten heller ikke. Det er en legesyg. Den er en pige, går hen og lufter til mig. Det er en pige, fordi der er rød der. Ja, det er altså smart. Det var faktisk et rigtig godt trick. Den her er også sød, mor. Tøj eller tøj? Jamen, hvad hedder det? Det var jer, jeg snakkede med, hvor I sagde den på det grønne tæppe, ikke? Jo. Ja. Så er det faktisk lige nu, jeg sidder og tænker på, og så er det faktisk derfor, at den har 2 huse, så er det jeres. Ja, det er den der, ikke? Så må I faktisk selv vælge. Hvad for en af dem? Og hvad var det? Er det den, der Fordi står der er derovre? nogle andre, jeg har talt med, de har ikke været her til endnu, så må de jo bare tage den, der ikke er valgt. En rigtig graver. Jeg synes, det passer rigtig meget på, så kunne jeg jo tage den derovre. Den her. Den derovre. Helt herovre bag døren. Så er vi ved at grave. Er det også den? Se. Den er delvis ren. Han har lavet en lille pølle, og så er han ved at begrave den. Fordi det er lidt sammen, men de bruger Ja, ikke ja. marken derinde, de er rigtig flinke til det allerede.